Hey gutter, jeg vil simpelthen lige sige, at den her video, den er altså lavet i ren sjov, og det er egentlig bare, der forekommer en masse bandeord i den her video, men jeg har altså prøvet at bippe en masse af dem ud, men jeg håber virkelig, at I vil nyde videoen. Det er virkelig, virkelig grineren, hvis det er, man altså er til den slags humor. Jeg håber virkelig, at I nyder det, og så smid en like for Bulle i hvert fald. Hey Bulle, jeg er nu. Okay, Shady, så er du klar til at dø, eller hvad? nej, jeg flækker dig da for sygt. Hvad f***ing mener du? Du lort, at vi spil. Kunne du huske, at vi spillede på Hypixel før, hvor du døde så f***ing hurtigt, din f***ing bøsse, fordi du var f***ing lort til PvP? Så kom Shadys MC, lort. Okay, okay, Shadys! Ja, jeg smækker dig, Bulle. Du kan slet ikke overleve okay, det her. Okay, du er f***ing lort. Hvad mener du, Nisse Fjæs? Er lort, Bulle? Jeg smadrer dig da for sygt. For f***ing, du skulle ikke være smidt med det. Hvad laver du? Shadys, ej, hvor er du dårlig. Dig, Shadys. Vi snakker ikke med din f***ing bøsse. F***ing dig, Shadys. F***ing dig, Shadys. Nej, undskyld, Bulle. Hvad laver du? Jeg synes, okay, hvad så allesammen? Velkommen til den her video. I dag der sidder vi på MarioPP endnu en gang. Og, vent. Ej, det er Bulle. Hallo. Nej, jeg skriver lige til Bulle. Hej Bulle. Det er godt nok længe siden, jeg har set Bulle. Ej, jeg tror det er sådan flere år siden, jeg har set Bulle herinde. Men hvad jeg laver her? Jeg spiller. Kan vi ikke være venner igen? Det er sådan, altså det er rimelig længe siden, jeg ligesom har spillet med Bulle. Hvad skete der egentlig? Nej, vent lidt. Jeg spørger ham lige, om vi kan hoppe på Discord. Jeg blev blokeret af alt muligt af Bulle dengang. Jeg håber lidt, vi kan hoppe ind på Discord lige snakke. Kom nu, Bulle. Du skal lige join mig på PC Discord, så kan vi... Ja. Snak med mig. Nu. Okay. Vi hopper lige ind i call med Bulle en gang, og så ser vi lige, hvad der sker. Okay, så jo. Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. I dag, der sidder vi ind på MarioPP endnu en gang. Og i dag, der sidder vi sammen med Bulle. Og ja, det vil være noget tid siden... Den her video, den er bestalt og sponsoreret af Markusias. Ja, lige præcis, Bulle. Det er helt rigtigt. Og vi har simpelthen skaffet os noget EV her, som vi skal ud og jumpe i dag. Vi har kun skaffet et sæt, fordi Shady er sådan. Ja, nej. Bulle, er du klar? Ja. Okay, jamen, så hopper vi ned på mappet her. Ja. Skal vi potte først, eller hvad? Og vi skal potte? Ja, det tænker jeg. Så gør det sgu da. Okay, jeg potter. Hvor er du henne? Du er der? Okay, jeg er på pænt din spade. Jeg løber bare med dig så. Kom nu, din. Jeg er lige med dig. Der er en her. Ja, der var en død. Sky Oliver YT, han skal også dø. Der er en bag dig. Lad mig få i kosekill først. Det er mig først, Shadys. Er det dig først? Jeg kom til at skyde dig, Bulle. Det må du også undskylde. Øj. Var det dig, der ramte mig? De skader du bare lidt, dem her. Sådan der. Ja, f*** dig, Shadys, hvor du bare stjæler min kills. Ej, ja, nu bestiller jeg så min i kose, ikke? Ikke også, Shadys? Jo. Ikke også, Shadys? Jo. Men det var heller ikke med vilje. Jo, det var så. Nej. Jo, Shady. Nej. Nej. Jeg har allerede bedre killstreak end dig. Nej, du har ikke. Hvor er du dårlig? Hvad f*** snakker du om? Jeg siger, du er dårlig. Min er der på at sige, din f*** bøsse f***. Det tror jeg altså ikke, den er. Hvis du siger mig til, hvis du vil dø, ikke også? Jo, selvfølgelig. Det kunne jeg ikke lige tænke mig. Kunne du helst ikke være din bedste mand? Bulle, jeg tænkte lidt... Skal vi ikke prøve at snakke lidt pænt? Men fik du lige nu i kampen, der ejer en mand? Er det super awesome? Ejer han en super awesome? Ej, han ejer vist ikke serveren. Hvad han er vist så? Admin derinde. Det passer sgu da ikke. Jo. Bulle, hvad det hedder? Hvor mange kills er du oppe på? I hvert fald 30. 30? Har du så mange? Ja. Det var alligevel en smule. Shadys, hvordan mener I, hvad lort? Hvad? Hvad lort? Hvordan det er, hvad lort? Sådan en ren lort. Ej, jeg ved det faktisk ikke helt. Det var her. Det var du allerede. Og så er du godt nok dårlig, Bulle. Ja. Du har altså 2 nutshables med dig. Vi må altså gerne lige spawncamp i anledning af den her video, håber jeg. Nej, vi må f***. Hvad fanden regner du med? Ej, okay, det må vi ikke. Det kan jeg godt mærke. Sådan der. Bulle, jeg døde. Jeg døde faktisk. Ah, Shady, så f***. Shadys, så lugter lidt af Bulle. Ja, Shadys. Shadys, jeg vunder ham, der slog dig ihjel. Bulle, nu er det ikke i orden. Nu er det virkelig ikke i orden. Nu. Shadys, jeg fik ham, der slog dig ihjel. Ja, nu f***er jeg ihjel. Hvad f*** laver du? Nu slår jeg dig ihjel. Hvad f***? Kan du komme her? Kan du beskyde din f***? Nå, f***.
Sej, Shadis. F*** af med dig. F*** af med dig. Hvad sker der, hvis man siger PC Lightning, Bulle? Lad være. Du gør det ikke. Shadis, stop det. Bulle? Shadis. Jeg er f***ing god lige nu. Shadis! Undskyld, jeg mente det. Jeg har ikke spist med nudges endnu. Lægger du bare fri nudges derude. Hvad f*** regner du med? Det må du undskylde. Jeg døde altså også med mine nudges. Ej, Bulle, det må du altså undskylde. Vi skal altså ikke blive nej, venner igen. Nej, vi er ikke venner mere. Vi er ikke venner mere. Nej, Bulle. Hallo. Hvad hvis vi siger, at... Giv mig alle dine penge. Alle mine penge? Jeg har ingen penge, Bulle. Hvordan har du mistet dem? Dem kommer jeg til at pay til dig, jo. Kan du huske det? Hvad f*** snakker du om? Jeg payede dig alle mine penge til dig. Kan du huske det? Sej, Shadis. Hyg dig, ikke også? Nej, Bulle. Du skal ikke gå. Nej, vi har snakket nok. Nej, det har vi ikke. Bulle. Tusind tak, for I gad at se med på den video. Shadis, og der kommer ikke flere videoer med ham. Bulle, altså, vi skal lige have en ordentlig afslutning. Nej. Kan vi ikke sådan lige... Prøv at se her, hvis vi lige hopper herud. Kan vi ikke lige gøre det? Jeg tager en black key hver. En black key? Okay, jamen, ja. Hvordan får man dem? Skråstrej Kid Black. Kid Black? Nej, Bulle, det virkede ikke. Jeg har fået keys til os. Se, Habib. Jeg fandt ud af, hvordan man fik dem. Hvordan gjorde du? Man skulle bare skrive det med stort B. Giv det 20. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Bare lige giv mig nogle venindekist. Nej, hvor er du henne? Nej, bare tag det. Kan du ikke lige give mig nogle venindekist? Okay, Bulle, du får en. Vi aftalte en key, okay? To, come on. Nej, Bulle, er du klar? Så får jeg altid en. Nej, Bulle, nu ser vi lige her, okay? Ja. Okay, altså, hvis vi får sådan nogle her black keys. Ja, jeg er ikke i gang, Bulle. Kom nu. Okay, vi prøver at gemme sådan her black keys. Jeg starter din b***. Okay, så start du. Den der får bedst, han får den indholdet. Det er jo, nej, hvad? Hvis jeg får bedre end dig, okay, så skal jamen, jeg have lige. Så er det i orden. Det er så i orden. Så må du lige sige, hvad du får. Fuck, jeg fik det bedste. What? Okay, jeg prøver så. Jeg spiller den altså lige. Bulle, hvad hvis jeg får rank? Så skal jeg stadig have det jo. Bulle, det var lort. Giv mig det, Shadis. Bare send det. Nej, hallo. Bare send det. Bulle, jeg skal lige hurtigst. Bulle, du har 64.000. Jeg er ligeglad. Jeg vandt din Er du helt sikker? Jeg er altså banner dig. Ej, undskyld, Bulle. Så sender jeg det til 20.000. Send det, Shadis. Jeg har sendt det. Åh, Bulle. Yes. Kom, Shadis. Bulle, nu har jeg ingen penge. Nej, det er lige meget. Okay, tusind tak for at have set med på den her video. Hvis I godt kunne lide, hvad I står, så kunne I smide en like til Shadis. Og subscribe til ham. Der er giveaway på Kid. Kid Wendy til næste gang. Der er giveaway på Kid Peach. Så hvis vi gerne vil have det. Nej, hvad? Nej, heller der er ikke giveaway, Bulle. Nej, der er giveaway på Kid Daisy, Bulle. Så giver du kittet. Bulle, jeg har ikke penge til det. Hvis I gerne vil have det, så skal I bare skrive jeres in-game navn og jeres... Nej, Bulle. Discord, Bulle, der er ikke giveaway. Hvis I Bulle. Har gjort det, like og subscribe. Hello. Og når Bulle, han får det, ikke så har I mulighed for at vinde giveawayen. Nej. Så I skal bare gøre det. Ellers Bulle. Så får du skole af. I skal bare like og subscribe til Shadis for at komme med giveawayen. Og hvis det er, I Bulle, godt kunne lide, hvad I så, og så skal I bare skrive hashtag Bulle lækker i chat. Eller okay. I kommentaren. Ja. Yes. Vi ses i næste video, ikke? Tusind tak for at I så med. Hej.